Hvad så, hvad så med dem her? Black Mariah? Det siger mumlet bare ikke så meget. Kender du Black Mariah? Ja. og en plakat her. Har jeg det? Black Mariah? Nej. Og ved du hvad? Ham der, han var faktisk engang vikar på vores skole i fysik. Er det rigtigt? Ja. Og vi var simpelthen helt forgabte. Jamen, hvem er de her Black Mariah? De er da de sejeste. Bent Jørgen og Kim Meyer. Hvor hørte du dem så? Nede i klub 10. Ja, det er det, du gjorde. Ja. Og der kom du så med alle dine veninder der. Ja. Var der så nogle af drengene, der var sådan mere lækset end andre? I bandet? Ja. Forsanger. Stod du så der i mørket og drømte om at være med? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg havde nok mere fyre at tænke på og sådan at... Ja, for eksempel forsanger. Ja. Eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg hørte så meget efter. Jeg stod bare og kiggede. Ved du hvad, du får chancen nu. Well? Til at stå op sammen med Black Mariah. Du skal nemlig med op på scenen her. Du skal nemlig have sang. Kom med mig. Det er det originale besætning, forsangeren Kim her, som var rigtig, rigtig lækset. Prøv at kigge ham nu. Sådan. Han er blevet ældre. Men stadigvæk lækset. Okay, det er godt. Nu er du så op på scenen her sammen med Black Mariah. Det er så og det her, det er noget med, at du skal synge nu her på det gamle hit. Og det her gamle hit, det hedder High Heel Sneakers. Kan du huske det? Ja. Og hvis du ikke helt kan huske det sådan, altså ord for ord, så vil jeg så sige, at teksten den kommer på tavlen heroppe, så du kan altid følge med. Okay. Og hvis du er god til at få det hele til at svinge, så redder du dig måske en karakter. Hvem ved? Ja. Men det er ikke mig og publikum og Black Mariah, der bestemmer, om du skal bestå det her. Nej. Det er nemlig vores elevråd, og de sidder deroppe meget musikalske med store vågne overblikker ved vogter over dig. Okay. Så søs, lul dig tilbage til slutningen af 70'erne og stemningen i klub 10, og så skal du så synge for os. Hvor bliver det godt. Søs og Black Mariah, yes. Værsgo. High Heel Sneakers, kør! So cool.
være Søs og Black Mariah. Hej, Nils. Tak. Ej, hvor sjovt. Det vil ingen ende tage. Ja, ud fra det her, der kunne vi jo godt bestå jer med det samme. Men det er jo ikke os, der har det sidste ord i den sag. Kære elevråd, lad os så høre, hvad siger I? Du er meget mere end bestået. Tillykke! Bestået!